Der er ingen tvivl om, at Jørn Utzon er den arkitekt, som har haft størst betydning for mig og for min generation. Det er klart, der er mange andre parallelle arkitekter, vi har studeret, men der er noget fundamentalt ved Jørn Utzons måde at arbejde på, som er ekstremt vigtigt og ekstremt interessant. Fordi du er aldrig i tvivl om, at han forstår, hvor han befinder sig. Og han forstår at arbejde med de metaforer på en måde, så der er indlejret nogle fantastiske fortællinger i hver en bygning på en måde, så du kan blive ved med at gå på opdagelse. Du kan blive ved med at læse bogen, og du opdager hver gang noget nyt. Jeg har lige været nede i Can Feliz og besøgt Lene. Og det endte med, at vi lå på gulvet sammen med vores børn, som ellers ikke er børn mere, og tegnede. Og så opdagede jeg noget fascinerende ved bygningen, den måde, han opløser hjørnet. Når man ser det fra den højde, så opstår der noget andet, som jeg ikke havde set før. Altså, det er præcis det der med fyrreskoven, eller skoven som fænomen, der ligger. Altså den måde, han både har en masse og struktur. Den måde, han får flettet med den natur, der er udenfor, uden at være meget sådan fokuseret på en bestemt udsigt, så fornemmer man, at det er hele den der puls, der ligger derude, som bliver indlejret i bygningen, og hele måden, den også lægger sig ind i terrænet, er selvfølgelig fænomenal. Og jeg er helt vild med den der legende måde at fortælle med de der lidt sjove inddækninger. Og sådan. Altså, han har faktisk været fuldstændig ligeglad med, hvad man kunne og ikke kunne, og om arkitektur kunne, sådan, om man nu kunne arbejde på den måde. Altså, han har bare gjort det, han synes var det rigtige, og det virker så overbevisende. Jeg tror, jo mere tiden går, jo mere kan folk se det fantastiske, det projekt. For der har været sådan lidt en tendens til, at det andet var bedre, og det var mere rent og enkelt og sådan noget. Men der er en fabulerende i det her, som jeg personligt er meget, meget begejstret for. Og jeg tror, den der sådan åbenhed, der ligger i hans ting, er det der med, at du aldrig ser det samme. Du bliver ved med at opdage nye ting, og du kan mærke, at det har fat i en meget, meget større fortælling end det egentlige. Men samtidig er det egentlig så præcist og velproportioneret, veldannet og komponeret og byggeteknisk, at der tænkt over hver detalje. Og det er så legende med det, som er så svært, altså på en måde, som er ekstremt inspirerende. Og han laver jo aldrig monumenter for at lave monumenter, men det opstår som en leg af noget, der pludselig bliver til noget. Pludselig bliver det der arkaiske. Altså hans opera har jeg været i mange, mange gange, og også sejlet udenom og gået udenom og i alle mulige belysninger. Og det er jo et af de største mesterværker, der er skabt nogensinde, vil jeg våge at påstå. Altså på linje med nogle af pyramiderne og noget. Altså, og så måske endnu stærkere, fordi det faktisk i højere grad er også et socialt projekt, som definerer en masse spændende hierarkier i det at komme til et sted og kunne mange forskellige ting på én gang, uden at miste det der åndfulde, der er i at gribe sådan en pynt i et landskab og gøre den til lige så meget landskab som bygning. Man er jo ikke i tvivl om, at han tænkte sådan. Altså, den der åndfuldhed var en del af hans måde at arbejde. Og samtidig var han jo totalt usentimental. Og, altså, det var bare byggeteknik, og man skulle bare lave den der vandnæse, og det skulle bare fungere. Og der var ikke noget sådan særlig finurligt over det, eller særlig sådan højtravende, men det kom ligesom af at lægge sten på sten på den der måde, og så lige med det der særlige blik for alligevel. Altså, det kunne man jo ikke tage fra ham, at tingene kom til at ligge på den rigtige måde, men det var gjort med sådan en ubesværethed, og jeg ved godt, at det sikkert har været alle mulige tiltag frem mod det, men man fornemmer også, når man snakker med hans virkelig spændende medarbejdere, at de legede, altså de var rigtig gode til at holde den der sådan virkelig sådan sjove tone og fabulere sammen. Og det håber jeg, at man kan blive ved med. Jeg håber også, at vi får lov sammen med vores bygherre at lege lidt mere, fordi jeg synes, det er det, vi kan. Altså at bringe fantasien og vildskaben ind i arkitekturen, det er ligesom om det er ved at sande til nogle gange. Ikke? Jeg synes, man savner, at der er nogen, der tror på, at vi kan noget. Det kan godt være, at vi har været dårlige til at vise det, men jeg er sikker på, når jeg ser rundt på de mennesker, vi er omgivet af, og de mennesker, jeg møder, både unge og ældre, så er der så meget vilje og så meget power i vores fag,
Så de kan bare komme an, ikke?